Prøver vi igen. Skønne mennesker, der har sagt ja til at spille med mig i aften, eller i dag. Og vi har nogle få numre tilbage til jer. Og det næste, det kan det være, I kender. Nu får vi se. Thank you.
Yes. Sidste nummer. Jamen, gik hun regi, faktisk. Det er helt mærkeligt. Jeg har været så super glad for at samarbejde med de her gutter og gutinder hen over de sidste. Det er blevet 3 måneder nu. Og jeg er så glad for, at det kunne lade sig gøre til sidst. Så nu giver vi den lige hele armen til sidst her. Tak fordi I kom. You.